Ja, så er vi her igen. Vi griner lige lidt. Kan du godt lide at gynge? Jeg elsker at gynge. Hvorfor? Jeg stiller op til DM i gyngning. Skal I lige have en joke med på vejen, eller hvad? Hvorfor gik hyænen over vejen? For at gå efter ha-ha-haren. Det jeg så gør nu, ikke også? Så tager jeg fat i den her bjælke med venstre hånd. Så løfter jeg lige så stille højre ben op i nettet. Og det er her, der tager fart. Nu skal I følge med. Og det han så prøver på nu, det er, at han prøver at få mig i det gyldne snit. Det er ligesom, hvis I har et par bryster eller sådan noget, så skal det også gerne være i det gyldne snit. Jeg elsker bryster. Det er bare, der får jo ikke noget om, han er født eller død, eller hvad fanden. En, som han skal bruge med armene. Og der skal han bøje op og ned, ligesom I kan se her. Far, mand. Hej, skat. Hej, skat. Nu skal du over lege. Er du en af Abduls børn, eller hvad? Ja. Er du Abduls børn? Ja, jeg er ældste. Ja. Det kan jeg se på skægget. Han hedder... Abdul. Ja, så er jeg her igen. Du er så en af de sejlsportsentusiaster, som ikke har nogen mast på din båd. Hvorfor? Hva? Hvad skal jeg vente fra, mand? Du har sgu da ikke nogen mast på din båd, mand. Jamen, hvorfor har jeg ikke det? Hey, Abdul, hvad så, mand? Gamle dreng. Det er fordi, jeg har en sejlbåd, en speedbåd. Hvor meget benzin bruger den? Det er da så fedt, skal du tage fra. Farvel.